Målsøger mester, og så er det godt at have en god lærer, der kan hjælpe en på vej. Men omkring 500 børn risikerer at vente op til 1,5 år på den ønskede musikundervisning, for der er ikke plads til flere elever på Aarhus Musikskole. Det drejer sig specielt om de børn, der vil lære at spille guitar eller klaver. Ventelisterne opstår jo dels ud fra søgning selvfølgelig, men også ud fra, hvor mange penge vi har til at tilbyde musikundervisning for. Og hvis man har en bevilling, der ikke helt strækker til søgning, så opstår de her ventelister. Problemet i, at der er ventelister, det er selvfølgelig, at der går nogle børn og unge derude, som ikke kan komme i gang med det, de egentlig drømmer om, og det, de gerne vil i gang med. Der har siden februar i år været nedsat en musikalsk tænketank, der er kommet med flere anbefalinger til kommunen. De foreslår blandt andet, at der skal gives 2,6 millioner kroner til musikskolen for at afskaffe ventelisten. Udvidelser i øjeblikket er lidt svære, så det handler måske mere om omprioriteringer, hvis der er mulighed for det. Og det er lige præcis det, budgetforhandlinger handler om. Og det er nogle af de ting, som vi er meget optaget af, at børnekulturen har nogle ordentlige rammer og nogle ordentlige muligheder.